Vi har jo knoklet med det, og der var en hel del armlægning i det. Udgangspunktet, det var egentlig en bred konstatering, og det mener vi. Det var jo faktisk flere, der mente, men da det kom til stykker, der kunne vi ikke rigtig få det til at gå op. Og så landede vi i en 17-mands MK-konstituering, bestående af Konservative Folkeparti, Venstre, Danmarksdemokraterne og Dansk Folkeparti. Og vi er sindet og selvfølgelig at gå i arbejdstøjet. Det kan også bare lige passe, når vi har holdt jer hen i næsten en hel nat. Så det gør vi, og det skal vi nok få til at virke. Det er vi faktisk helt trygge ved. Så er den egentlig ikke så meget længere. Og når det er mig, der står og underholder her, så er det jo fordi, at jeg tager 4 år mere i stolen, og min vingmand her ved siden af Per. Det finder vi ud af, det har vi gjort hittil, så det gør vi også de næste 4 år. Ellers så har vi ikke sat flere navne på. Vi er enige om fordelingen i de forskellige udvalg, men vi har ikke nogen navne, for nu er det sent, og vi skal hjem i vores grupper og have sat nogle navne på. Så det er faktisk det, der er at berette herfra. Per? Ja, først og fremmest så glæder jeg mig over, at vi fik et borgerligt flertal. Så sent er det ikke. Nej. Hvad er de blevet lovet? Ja. Jamen, jeg synes, vi skal have Andreas frem i lyset, i rampelyset, i spotlightet her. Hvorfor er du med i den her konstituering? Jeg er med for at sikre det borgerlige flertal her i Hjørring Kommune. Og det, med 2 mandater, vi er blevet valgt ind med, så synes jeg jo også, at vi kigger ind i et godt samarbejde. Både med Per og med Søren og med Frode. Så ja, det er derfor, vi er gået med i det. Så hvad er du blevet lovet? Jeg er ikke blevet lovet sådan det helt store. Jeg er tilfreds med, at vi holder på den borgerlige side. Men altså, Hvad for nogle poster har du fået? altså uden jeg har det jo ikke kunne lade sig gøre det her. Du skal i økonomiudvalget. Ja, jeg skal i økonomiudvalget, fordi det er jo ligesom der, vi kan gå ind og så se, hvad for nogle ting, der sker i kommunen der, og så skal vi prøve at se, om vi ikke kan gøre det godt derfra. Hvad er du blevet lovet, Frode? Jamen, jeg er blevet lovet en plads i økonomiudvalget, og jeg er blevet lovet en plads i sædudvalget. Det hedder sædudvalget, Frode. Sædudvalget. Ja, det lyder dumt. Det lyder dumt, siger borgmesteren. Og det er jeg godt frisk med. De vil godt give mig noget mere, men jeg takker nej. Jeg vil gerne passe de 2 udvalg. Men som det er i dag, så er der jo både en første og en anden viceborgmester. Er der en anden viceborgmester også her? Det er der jo. Og vi er jo inddelet i nogle valggrupper, og der er jo den danske metode, så det tilfælder jo så den anden valggruppe. Så det er jo ikke os, der skal sætte navn på det. Men det er selvfølgelig er det. Jamen, jeg har været lidt inde på det i forhold til netop vindmøllerne, alle de der projekter, der ligger og venter, som vel en stor udfordring nu. Hvordan ser du ellers, at det første, som I skal i gang med i det her nye samarbejde? Jamen altså, det er faktisk trygt ved. Jeg skal huske på, for 4 år siden, der lavede vi også en smal konstituering, og jeg synes da faktisk, vi har haft, jeg ved godt, Hjørring Kommunes byråd har været lidt kendt og berygtet for nogle andre ting, men når det så er sagt, så har vi fået produceret noget politik, og har en ansvarlig økonomi. Vi er trængt økonomisk, men vi har styr på vores fattigdom, som jeg plejer at sige lidt populært. Så det er faktisk ikke så nervøs for. Men lad os nu lige komme i arbejdstøjet. Vi skal også lige have respekt for, at vi har 2 fra Danmarksdemokraterne, de var der jo ikke. De er jo ikke født rent politisk for 4 år siden. Så der er jo så 2, vi tager med ind nu, som er i den her henseende, kan jeg godt sige, uden at fornærme nogen, der jo er nybegynder. Sådan vil det jo være. Den er ikke længere. Så det får vi til at virke, men det her, det var hovedlinjerne, og så har jeg egentlig ikke så meget mere til for. Men er det en glad borgmester, vi ser her? Det er en glad borgmester. Jeg må sige, at jeg er glad for, at vi har kunne forsvare vores borgmesterpost, men jeg er skuffet over Venstres resultat. Men jeg hører sådan lidt,
når jeg kun fulgt med i, hvad der sker i Hjørring,